søn. Så derfor er vi kun 2. Men Mona er også med i den her lille video her, og du ved, det er lavet i sådan noget, der hedder Powtoon. Og der kunne man altså ikke finde nogen karakterer med chokolade og sådan noget, så jeg valgte de blå øjne og så hestehalen og sådan noget, så I må lige, I kan godt genkende mig. Og Anne, hun har briller på, vi får også nogle gange med briller. Så, you did the translation, yeah. I'm the one with the blue eyes and the figure. Hairtail. Ponytail. There were no scarf in this Powtoon, so I made myself beautiful, you know. Yeah, it's only 2 minutes. It's just the short story about how it was. Den går ikke ned på. Så er det dejligt med blå øjne og hestehæl. Ja. Men De blå øjne. var I tænkt på det her med? Nej, det er en tegning. Det er en tegning. Tak for ordet. Blå øjne, man ikke kender dig, når du ikke har sagt det. Nej, dog ikke. Nå, jeg kan godt se, at han sad sådan og kiggede lidt den anden vej. Han vidste ikke godt, hvad jeg sagde. Nej, det er ikke Hold da fast. Blown away. Du fik sgu karakter heroppe, Jeanette. Det gør jeg. Jeg siger 12. Hvad skal vi lige snakke? Nej, selvfølgelig. Det er lige en smule overdrevet. Oversætter du til hende, eller hvad? Fordi det er jo ikke på... Men mindre at du kan ingen... Ja, det kan jeg godt. Ja. Vil du så oversætte til dansk? Prøv lige at høre, det skal jeg lige spørge om, fordi jeg vil gerne have begge dele. Er det nødvendigt, at vi tager det på dansk, og så oversætter jeg til Joanna? Hvad er bedst? I skal hjælpe mig. Er det ikke det bedste? Jo, jeg tror, tag den på dansk, så kan du oversætte til Joanna, er det ikke? Ja, det er det bedst. er det Du sidder rart? så tæt på, jo. Du sidder Så så gør tæt vi på. det. Og så tager du bare en pause, så jeg lige kan. We do like this, that she will take the interview in Danish, and I will translate to you. And I'll translate you. And she will translate. That's very good. So is it okay? Super. Yeah, good, great. Nej, det er selvfølgelig en smule overdrevet, fordi på 2 uger har vi selvfølgelig ikke lige kunne få en dreng til at... Der havde det helt vildt dårligt til at... Wow, nu har det bare godt. Men der blev gjort virkelig mange fremskridt. Of course, this story is a little bit over eccentric, but the result was like this. Kan jeg ikke få jer lidt mere herover? I står der i hjørnet. Og ikke... ja. Var det i forhold til de der 3 Ja tak. ting her? Ja. Ja tak. Yeah, the questions Yes. they have answered. Det er dig, der tager det. Det er på dansk. Ja, men jeg kan ikke huske det start. Nej, men Anne hun svarede i hvert fald på, hvad det var, der gjorde hende glad. Det var, at hun kunne se en ændring. Det var faktisk, det var kun bror, der var faktisk også en søster, det var et tvillingepar. Men det var broren, som var sådan mest, var udadreagerende og så videre.
Men Anne, hun gik virkelig ind og arbejdede med relationerne med de der børn, og der var på et tidspunkt med hendes søster, som ikke rigtig kunne finde nogen at lege med og så videre, hvor hun gik tur med dem og gav hende alenetid, og det var virkelig så vigtigt for den der pige der, og hun begyndte lige pludselig at lege med nogen, og Anne, hun sendte mig et billede, mens jeg var inde i undervisning. Prøv lige at se, om der leger sammen, og en kæmpe succesoplevelse. Det var rigtig godt. Og det var det, der gjorde dig rigtig glad, kan jeg forstå. Ja. Hvor du snakker også om, at nogle af de ting, du har lært, det var, at tingene de tager tid, og man er nødt til at arbejde på relationerne, før man sådan ligesom kan komme lidt mere ind under huden på dem, fordi at man kan jo se mange ting, når man kommer ind udefra og observerer osv., men det er det der med, at man skal lige have dannet relationerne først, ikke? Jo. Og så en af de der ting, jeg også lader rigtig meget mærke til, det er det der med, at når man er lærer på en skole, og man så ser den måde, lærerne de underviser på, og så kommer ud som forældre, der kunne jeg bedre forstå, hvor svært det måske egentlig er at være en lærer på en skole, i stedet for at man altid er som en forælder, der kommer og brokker sig over, hvorfor ens børn ikke har jakke på, eller hvorfor det ikke fungerer i en undervisning. Ja. Det er faktisk rigtig svært. Især med 20 elever eller 25. Ja, så tage hatten af, fordi der er lærere, der bare ikke kan gøre det. Ja. Fordi det er ikke nemt overhovedet på nogen Nej, måde. nej. Så ja, det var også en af de ting. Ja. Det er dejligt view på det, ikke? Altså det der typiske, virkelig igen, vi havde den også før, den der med, at man opdager den indsats, der ligger hos lærerne. Altså, og man får lidt øje på sin egen, hvor måske også, hvornår skal jeg brokke mig, altså, det siger, eller hvad skal man sige, at man får lidt respekt for os, at det måske ikke altid nemt at tage imod det brok, når man faktisk ser også, hvor meget de gør i dagligdagen. Altså, jeg har været en af de der forældre, der har brokket noget på en normal folkeskole før mine børn de blev flyttet på friskole. Fordi jeg synes ikke, der var noget, der fungerede. Jeg synes ikke, lærerne havde styr på det. Men synes du, de havde styr her? Oplevede du det? Altså, jeg så det på en anden måde. Ja, du så det på en anden måde. Fordi jeg var med inde i timerne og kunne se, hvor svært det egentlig er med, at man ikke bare lige kan rende rundt til det hele, hvis der er en, der render ud og ikke vil være med i undervisning. Den her forståelse for hverdagssituationen. Det kunne jeg ikke som forældre før. Very important. Altså virkelig altså kan vi kender ikke de der, når man skal lave noget en vigtig viden, så gentager man så laver vi sådan noget, så viser man det 4 gange, når du siger det der. 4 gange. Ja. She says this about before she was with parents and criticized the school and Nej, det var bare sådan lige forestille, vi snakker om før, det der med, at det der med forventninger, det der, den forventningsafstemning, man måske skal lave lidt med hinanden, det var sådan, det var sådan meget, det var nemt nok, da vi sådan skulle sidde og snakke om, hvad kan vi gøre, vi kan gøre sådan, og du kunne godt tænke dig at arbejde med det, og jamen, så har vi det her, og det er fint nok, det ser ganske nemt ud, godt vi ses på mandag også, ikke? Det var rigtig nemt, men når man så kommer ud i det, der kunne jeg godt se, at det var sådan lidt, og jeg havde det sådan lidt, skal jeg sådan komme hen og fortælle, måske kunne du gøre sådan, eller skal jeg prøve at lade han gøre det selv, og jeg ved ikke, hvilke tanker du havde, men jeg synes i hvert fald, sådan min egen rolle i det, sådan, fordi man vil heller ikke være sådan lidt, nu skulle du lige prøve at høre her, lille falde, sådan vil man jo heller ikke være. Så det var, jeg synes, at man skulle, det tog lige et par dage lige at finde balancen, og så jamen, gjorde hun jo selvfølgelig alt selv, ikke også, ikke? Der var jo ikke, jeg behøvede jo ikke at sige noget, så jeg tror i starten, at man skulle lige have sådan her afklaring, hvordan er det lige, vi skal gøre det sammen. Ja. Men det var også svært, altså det var svært at komme ind i klasse til at starte med, og så skulle finde ud af, hvad man skulle gøre, hvor man kunne hjælpe, man ville jo gerne hjælpe over det hele. Hvilken klasse var det, du var i? Var det en første klasse? Ja. Så jeg tænker, at altså, jeg var rigtig, rigtig glad for, at jeg blev taget imod. Jeg var derude, før vi egentlig startede. Til forældremøde. Med til et forældremøde. Okay. Så jeg blev faktisk også præsenteret for forældrene. Oh, that's very important. Yeah. Can I stop you right here? Det er jo vigtigt for det, vi snakkede lige før. It's very important for the issue we had before. She was very well introduced before she actually went to the classroom. She met the parents at the parents' meeting. Because we were looking for good ideas how to do this, the good introduction, because it's very important for how it works out. Okay, thank you. Jana, let's make a question. What did you learn about yourself
Du skal oversætte, ja. Hvad lærte du omkring dig selv? Jeg lærte faktisk det der med, at jeg stod lidt mere på mig selv, at jeg godt kan nogle ting, som jeg måske ikke troede, jeg kunne. Det havde også givet mig sådan lidt mere mod på at faktisk gå videre med den uddannelse, som jeg egentlig håber på at få på et tidspunkt. Så det har gjort noget, og jeg har rigtig meget lyst til at komme tilbage på skolen, og måske at gøre noget frivilligt ved siden af. Jeg synes, det er ærgerligt, at det slutter allerede nu, og at det ikke kan fortsætte lidt længere, fordi jeg ved, at der er noget i gang, og det der arbejde, man sådan har sat i gang, det synes jeg ikke skal stoppe allerede. Hvis der er andre, der har det samme måde, når I hører det her, så skal vi lige snakke om det i den her uge. Der er nogen, der siger, at vi skal stoppe. Vi kan jo godt overveje, hvordan vi kunne fortsætte. Altså det synes jeg også er lidt vigtigt, at vi har et rum op til. Altså det her rum er til, der siger, bum, så er det slut. Det kommer også lidt an på os, ikke? Altså, så det er godt, du siger det. Ja. Så vi tager det op. Det er ikke fordi, jeg vil lade den ligge nu. Jo, jeg vil lade den ligge nu, men jeg vil tage den op, fordi jeg synes, det er vigtigt. Også hvis I andre sidder med samme oplevelse af, at det her skal da ikke stoppe lige nu. Så I tænker, I har fat i noget af det rigtige, og det skal endelig fortsætte? Ja. Og vi var venner før, og vi er stadigvæk venner nu. Det var en stor succes. Skal vi lige give dem en kæmpe hånd? Wow! Og hvem er det, der er så god til det der med tegn?